Du kan sagtens manipulere sådan et stort stykke stål, altså heropfra, svinger rundt hertil. Jeg sidder her med to gigantiske The Witcher-fans. Katja, som er forfatter og selv skriver fantasy. Ja. Og så med Emil, som studerer på CBS og fægter langsvær i fritiden. Ja. Det er jo sådan nogle som jer, der er de sværeste at tilfredsstille. Hvad har I af forventninger til den store kommende Netflix-serie The Witcher? Jeg tror, ud fra trailerne og det, man har set indtil nu, så forventer jeg nok, at det bliver den bedste Netflix-produktion. Alt ser bare så episk ud og ligner ret godt bogen af det univers, som man kender som fan. Og det synes jeg virker super tillokkende. Ja. Altså, jeg er jo serieekspert, går vildt meget op i tv-serier og glæder mig enormt meget til at se The Witcher. Men jeg kender ikke universet sådan helt vildt godt, så jeg kunne egentlig godt tænke mig at starte med at spørge jer, hvad handler The Witcher om? Sådan som jeg prøver at kode det ned til, så er det en genfortolkning, sådan en sammensyning af de her gamle eventyr, vi alle sammen er vokset op med, og så strøget over med sådan en god dosis slavisk mytologi og overtro, koblet sammen til sådan et levende univers, hvor vi har altså vampyrer, vi har drager, vi har altså alle mulige slags monster, og så har vi mennesker, de her, hvad hedder det, middelalderlige samfund, der prøver bare at leve og finde hoved og hale i den her verden, de finder sig i. I modsætning til rigtig meget fantasy, jamen så det her univers ikke så sort-hvidt, det er ikke så perfekt. Altså vi har en helt, der dårlig nok er en helt. Vi har en masse politisk spil, som ikke bare er sådan det gode og det onde, men du skal hele tiden tage stilling til, hvilken side hæver du egentlig på, og hvorfor. Men hvis nu starter med hovedpersonen, altså The Witcher, Geralt, kan I ikke fortælle mig lidt om, hvad han er for en? Og hvad tænker I egentlig også om castingen med Henry Cavill? Det er jo meget, altså vi har hovedpersonen Geralt, som ligesom er den her berømte, infamøse, Witcher, den hvide ulv. Han er jo grundlæggende en god fyr, som sommetider forhører dårlige ting, og det er jo egentlig også lidt hans job. Men han er jo ikke rendyrket ond, han er bare heller ikke rendyrket god. Manden er altså head over heels for at være med i det her, så det glæder mig til at se, også fordi altså, han laver sin egen stunt, så det her med, at han virkelig kan få lov til at leve sig ind i rollen og virkelig blive den her altså legendariske swordsman. Vi har jo faktisk sådan, altså... Ja, vi har et svær. Ja, jeg vil ikke engang ture at løfte det der svær. Nej, men det her er også, altså det er et monstrum i forhold til, hvad han vil stå med. Du har meget sådan nogle, man vil sige, næsten dansende bevægelser. Var det en lille audition, du lige lavede til anden sæson af The Witcher? Når han giver rollen op om en 7-8 år, så er jeg lige ved at være der, ikke? Så står du klar, ikke? Ja. Men når man så ser traileren, og også hvad jeg forstår ud fra de første par afsnit, så er det jo faktisk langt fra en serie kun om bad boys. Der er virkelig mange kvinder med i det her univers her, hvilket er fantastisk. Vi har blandt andet Yennefer. Ja. Er der en, der kan beskrive lidt, hvad hun er for en type? Jamen, hun er jo en bad girl, må det jo så være, hvis det skal være hans modstykke. Og hun ligger ikke under for en eller anden mand, og hun ligger ikke under for et eller andet spil. Hun har sit helt eget spil, og hun spiller altid for at vinde, hvad hun vil have, uanset hvad. Men jeg tror, hun passer ret godt ind i 2020. Altså, hun er blevet den her stærke kvinde, som kan stå for sig selv. Hun behøver egentlig ikke Geralt som helt. Hun Nej. Kan godt lide ham, men det er ikke, fordi han skal redde hende og frelse hende, og hun skal være prinsessen i tårnet. Den del er hun helt overstået. Hun er bare sin egen herre, og det har hun det egentlig fint med. Ja. Så der er vi langt fra datidens eventyr, kan man sige, netop, hvor det var kvinder, der bare skulle redde sig mænd, ikke? Ja, der var hun jo nok blevet stenet på et eller andet tidspunkt. Høj, for at være for selvstændig. Ja. Har I en personlig favorit, som I håber kommer til at være med her i tv-serieversionen? Ja, altså, det er skyldig, det vil jeg, altså Dandelion. Og når du siger Dandelion, så er det Jaskier, ja, altså, som karakteren hedder i tv-serien. Den bard, der følger med Geralt gennem mange af hans eventyr, og ender med altså, at være en af hans ældste og mest altså, trofaste venner. Deres kammeratskab, det har for mig været en stor del af, af hvorfor det er, jeg ligesom blev trukket ind i, og hvad jeg sådan rigtig godt kan lide ved bogen. I første omgang, så tror man, at han er den der tro væbner, der bare kan hjælpe og lige være et sidekick, og han viser sig egentlig bare at være måske sommetider. Det modsatte er en hjælper. Do not tell me that this is finally the moment you've decided to actually care about someone other than yourself. Don't touch Roach. Hvad tror I, man kan forvente sig af denne her serie? Altså,
min nye yndlingsserie, muligvis, kunne det godt gå hen og blive. Altså, jeg har været sådan lidt i serieslump i noget tid. Der er politiske intriger til dem, der er ude for det. Der er monstre til dem, der vil have det. Ja, så der jamen, er jo noget fantasy, men det er jo ikke en fantasy-fortælling kun for fantasy-fans. Altså, alle kan være med. Det er det her univers, jeg har gået så lang tid med heroppe, der faktisk kommer ud på skærmen, og det glæder jeg mig super meget til at se. Jamen, jeg er personligt også spændt på at se, hvad der kommer til at ske med det her Witcher-univers. Det ser ekstremt ambitiøst ud, og det er jo altid spændende at kaste over. Men tak til jer, Katja og Emil, fordi I har været totalt dejlige Witcher-nørder sammen med mig i dag. Det er jo det bedste job, næsten at få lov til at sidde og nørde noget, man godt kan lide. Tak for det. Yes.